say on the Elizabeth Gate, we start with him. Thank you.
der bliver meget skrappe i bænkpres, så de samme løfter her er næsten alle sammen inden for eliten. Værsgo! Med en kropsvægt på over 160 kg. Peter Anker, han har bedt om 240 kg. Dansk rekord! Morten Pedersen holder sig klar. Ja, til sigende skal kunne vægten ikke måle så meget, men det ligger deroppe omkring 160 kg i hvert fald. Afstanden er med klar, værsgo. Pas af, Peter! Men det kan da siges, at hvis Søren Ørnborg havde været i stedet nu, så ville han nok være en lille smule betænkelig ved fremtiden, hvis ellers Peter Anker ville stille op i trækamp og løbe den fra stedet. Men vi skal nu have 102,5 på, og standen er klar. Hey!
Thank you.
Thomas, der har præsteret i Danmark til dato. Vi vil gerne til det publikum og deltagerne, vi er klar til præmieoverrækkelsen, og vi vil gerne have, at først juniorer og masters kom. Til Jørgen Thorsen, Randers Styrke og Motion.
125 kg vinder Henning Thorsen, Randers Styrke og Motion, 217,5 kg. Det tungeste løft i dag, det er hidtil tungeste løft, der er præsteret bænkpres i Danmark. Og pokalen, den går naturligvis til Peter Anker fra Odense med sine 255 kg. Det er svært for at lære at give dem, mand. Ja, det er svært for at lære at give dem, mand.